som det eneste hold i Superligaen løb videre i dag på banen uden en sejr på fremmed grund. Sidst holdet var i Vejle, førte de ellers 2-0, men alligevel blev det kun til et enkelt point. Vi mangler noget mere mod, noget mere fandt i voldsked, noget mere tro på, at tingene godt kan lade sig gøre, uanset om vi spiller hjemme eller ude. Jeg håber på, at den her weekend her er vendepunktet for os. Vi er i hvert fald i sinden at gå ud og prøve at presse Vejle lige fra starten af. Mod Jan Kalborgs ønske var det Vejle, der startede bedst. Her er det Jens Madsen, og han vil have hjælp. Det får han af Peter Gravlund, og så er han pludselig alene med Jørgen Nielsen. Men afslutningen er lige yderlig nok. Hvidovre var uden forsvarsdirigenten Tony Carlsen og den offensive styrmand Kim Rasmussen. Men alligevel blev Hvidovre hurtigt styrende. Her en fremragende aflevering fra Carsten Hallum til Søren Andersen. Og der burde Jeppe Tingbjerg have bragt københavnerne i front. Hvidovre sad på midtbanen, men her er det for en gang skyld Vejle, der bygger op. God stikken fra Thomas Graversen frem til Jesper Mikkelsen. Og der kommer Peter Gravlund. Vejle fører 1-0 midtvejs i første halvleg. Jesper Mikkelsen løfter bolden højt over Jørgen Nielsen og resten af Hvidovre forsvaret. Og så tumler Peter Gravlund ind i bolden. Nu er det pludselig Vejle, der satte tempoet. Makedoneren Divik Gravevski glider godt mod baglinjen. Igen Peter Gravlund, men det blev 1-0 ved pausen. Regnen stod ned i stænger, men alligevel blev der vist godt fodbold i Vejle. Der er kun spillet 3 minutter af anden halvleg. Vejle forsvaret tøver, Jeppe Tingbjerg, og så er der udlignet. Efter 15 mål på andenholdet i Danmarksserien, scorer Jeppe Tingbjerg sit første Superliga-mål for Hvidovre. 5 minutter senere sparker Michael Knudsen totalt hovedløst på tværs af banen. Og så kommer bolden hurtigt retur Jens Madsen. Og han bliver ved. Prik til David Glavevski. Og så fører Vejle igen. Resolut trykket af den 30-årige makedoner, der endelig virker i topform. Michael Knudsen er besvimet med en grim hjernerystelse og må bæres ud. Men alligevel fortsatte Hvidovre energisk. Gorets Mikhailov indtil netop indskiftede Daniel Niro og 2-2. Det er et kraftfuldt hovedstød, men Erik Bøje burde nok have nappet den der. Nu trykkede Hvidovre for alvor Vejle i bund. Ivica Antolic jagter bolden på venstrefløjen. Der mangler godt et kvarter. Igen bolden ind mod Daniel Lirons hoved. Og der lurer Jeppe Tingbjerg, og så er Hvidovre på sejrskurs. Erik Bøje tøver, og Jeppe Tingbjerg netter for anden gang i kampen. Minuttet efter, lang bold frem mod Jesper Søgaard. Den kikser Jørgen Nielsen, Jesper Søgaard, og det der er vist topmålet af sløseri. Nu mangler der kun 10 minutter. Peter Gravlund er sted på venstrefløjen. Men der mangler folk på midten, så han venter lidt. Nu kommer Jesper Søgaard, så er det bare at ramme ham i panden. Værsgo 3-3, og så er der igen liv i de 2.500 tilskuere. Så er vi i kampens overtid. Michael Bo Nielsen redder på stregen, men Vejle fastholder angrebet. Det er Thomas Graversen, der samler op. Og han sender bolden frem mod Henrik Fie. Men det bliver ved 3-3 i en forrygende fodboldkamp, og Hvidovre har altså stadig ikke vundet på fremmed græs. Du har efterhånden været i en del forskellige klubber, og måske manglet den afgørende succes. Er det gennembrud i dag? Det håber jeg da. Ej, der skal lidt mere stabilitet til. Det er kommet min tredje kamp i Superligaen her i det efterår, så der skal lidt mere til.